Se, så har Melle jo fødselsdag. Og den bliver fejret med bravur af alle vennerne herovre. Ja, det er. Så er der kaffe og kage til alt og alle. Og Bella er stadigvæk i løbsstigen, kan vi se på det hele. Alle hanhunder, de er meget travlt. Så. Ej. Nej. Nu er det så godt. Ja. Ordner du det, Morten? Prøv at se, det er fuldstændig. Ja, fuldstændig, ikke så du. Du sætter mig over i bilen, eller? Nej, jeg prøver ikke. Nå. Kan du godt styre, at du ryger ind og det er bange for, jeg kan. Åh, der kom lige nogle hunde der. Hov, Malle. Hej. Det var dog et smukt kvinde, der kommer der.